Men uden at drage sammenligningen, nu skal det altså bare vise sig igen, om han er på vej, den vej, som alle mener, han betræder så flot indtil nu i sin karriere. Let's welcome the fighters to the ring. Joining us first to the red corner, Erik Ablastimo. 1200 tilskuere er på plads nu her i Herning Kongresscenter, og præsentationen af den første bokser kommer her til aftenens hovedkamp, for det er det virkelig specielt efter altså Rudi Magnusens frafald. Erik Avlastimov fra Georgien, bosat i Prag. Han er 28 år, ubesejret i sine 6 professionelle kampe. 3 sejre på knockout, en enkelt uafgjort. Den seneste mod Sasha Yengoyan fra Armenien, og det var i oktober sidste år. Han er en lille smule mindre, måske 8 cm, end Patrick Nielsen, og han vejer et halvt kilo færre end danskeren. Patrick Nielsen har set ham på noget DVD og mener, at det her det er en modstander, som står bedre til ham end den seneste, han havde, som vi lige kommer tilbage til om lidt. Den match, han boksede i november med det sådan forholdsvis blodige output. Han er ikke kun på plakaten, men også i ringen hovednavnet denne aften her. Han er blot 19 år fra Albertslund i udkanten af København. Han fylder 20 i næste måned. Presset er på ham. Alles øjne er rettet mod ham. Forventningerne, de vejer dog uden at tynge. Han har det godt med det her. Han har det godt med at være hovednavnet i aften. Det giver selvfølgelig lidt ekstra i forventningerne og i hele spillet omkring ham. Prøv at se her, hvordan han bliver modtaget på sin vej ind fra omklædningsrummet ind til det blå ringhjørne. Men han kan lide det. Han nyder situationen her. Det er det, han har arbejdet hen imod. At blive et navn, et boksenavn, et stort boksenavn. Og alles populære Patrick Nielsen er altså nu på plads i Kongresscenteret i det midtjyske, op i den ring, hvor han har givet os nogle ganske fine oplevelser. Nu skal vi bare videre på vejen mod større resultater for Patrick Nielsen. Ladies and gentlemen, our 3 judges scoring this fight on the ringside are Billy Andreasen, Freddie Ruffen, Zerman Zogman, and the referee, the man in charge of the actions in the ring. Præsentation af de 3 ringdommer og kampleder til matchen her. Jan Christensen, Freddy Raffen, Søren Saugmann og Berit Andreasen sidder uden for tårne og noterer flittigt. Og så en præsentation for publikum i det røde hjørne her, altså Erik Avlastimov fra Georgien. Sådan ser det ud, 72,5 kilo, 1,70 meter. Og altså en rekordliste uden nederlag. Og så her i det blå hjørne. Noteret til 13 cm højere end sin modstander Avlastimov. Og det er altså folkets mand, vi har her. Også Brian Nielsen, som har, det hørte vi, trænet, faktisk boet. Det er nok mere det sociale, der har været samhørigheden mellem de to nede i Berlin. Og Brian Nielsen jo også træner frem mod sin titelkamp, det kommer vi ind på senere. Patrick har været der siden 2. januar og skal ned igen i en spritny lejlighed efter stævnet her og fortsætte træningen. 6 gange 2 minutter. Hold lige øje med det. For sådan er reglerne, sådan er, skal vi sige, sundhedsreglerne, i hvert fald ifølge dansk lov, at når han ikke er ældre, end han er, Patrick Nielsen, så må han kun bokse omgang af 2 minutter. Man har været inde og forsøge at ændre i regulativet
Og Justitsministeriet har faktisk givet grønt lys. Problemet er bare, at det ikke træder i kraft før om 14 dage. Så det her bliver formentlig sidste gang, han skal ud i 2 minutters omgang, Patrick Nielsen. Det er en rigtig, rigtig rar fornemmelse at komme ind til et stævne med en type som Patrick, hvor man flere dage glæder sig til at se ham, opleve ham. Og det var altså også det, de 1200 tilskuere har haft den samme fornemmelse, for der var temmelig hurtigt udsolgt til det stævne her. På trods af, at Rudy Markussen altså ikke kunne være med, så er det solgt først og fremmest på Patrick Nielsen. Men han vil dominere den ring. Han vil have initiativ. Og det er dybest set, hvad det handler om i den ring. Fordi så længe det er dig, der dikterer, hvad der foregår, så kan de modstandere ikke nå at tænke og lægge en strategi. Så er du fat i ham. Det første og fremmest, der drejer sig om, siden han boksede sin seneste kamp, det er, at han skal mere ned på fødderne. Han skal have mere bund i sine jabs og mere vinkel på dem. Det har han haft meget under sparring. Han har haft rigtig god sparring nede i Berlin. Og så skal han passe på med ikke at blive så ivrig, som han har været det tidligere. Så kan han måske også bedre kontrollere det, han laver. At der bliver hele tiden bygget på, at han er modtagelig og kan også udføre det. Det er en god evne. Vi sidder her med et af de største talenter, vi har set i mange år. Og allerede nu ved vi, at om et år er han væsentligt bedre. Om 2 år endnu bedre. Han er ung. Han er først lige trådt ind i gamet. Og alle de detaljer, du har strejfet, er jo elementer, der skal tillæres. Ja, et andet element, han også skal lære, det er meget væsentligt i disse kampe, han kommer ud i over lange distancer efterhånden. Han skal lære at dosificere både sin hjerne og sin krop, så han har power hele vejen. Lige nu, der kommer han jo som en raket ud af ringen. Han er hurtig. Meget hurtig på nævne og slår i serie. Det er ikke bare et enkelt stød, der skinner ved. Det bliver virkelig kombineret og komponeret og sat sammen. Flotte serier. Albertslund lyder det. Altså bustrafik fra det københavnske Vestegn til det midtjyske. Interessen for det her stævne har været så voldsom, at der lige op bagved os er blevet bygget en helt ny 5 rækker stole på næsten logeplads. Og det var en sportsklub af unge drenge på 14-15 år. De har organiseret det her, busser og forberedt sig på alt. Det er bare glemt at købe billetter. Så kom beskeden udsolgt. Så ringede de, og så besluttede ledelsen at bygge nogle helt nye, fremragende luksuspladser til disse unge drenge, der var lidt for sent ude. For at se ham her. Med Thorsten Schmidt i ringhjørnet. Og så altså også
Brian Nielsen, som er synlig. Hvor gavnlig han er, det ved vi ikke helt præcist, men han virker det i hvert fald. Han virker som en... han har påtaget sig en faderrolle, sagde Patrick Nielsen til mig i går. Det vil sige, at han hele tiden skal guide mig, når vi skal rundt i byen og finde sted at spise. Omvendt, så skal jeg hele tiden hjælpe ham med det moderne tekniske. Altså, kan du ikke lige komme og hjælpe mig med min PC? Så kommer Patrick stormende. De har det godt sammen. Han kan nu heller ikke nære sig for at kalde ham bedstefar en gang imellem. 3. omgang. Ud af 6. Altså blot over 2 minutter. Vildt og voldsomt kommer han ud der. Flot serie. Strejf med underlig uppercut på den indre linje. Han slår hele tiden. Gode undvigelser. God bevægelse fra Patrick Nielsen. Og hele tiden i fuldendt balance. Patrick. Og han er absolut i bedre balance, end han har været nogensinde. Hævdede selv i går, at han har fået ro omkring sig. Han har fået gode venner nede i Berlin. Det hele er blevet mere afbalanceret fysisk og psykisk. Ligger han højere, end han nogensinde har gjort det. Og der er, det skal vi huske, der er stadig langt til toppen. Men det er step by step den rigtige vej for ham. Alle fik sig vel en forskrækkelse i den seneste kamp, han boksede her mod Salihu, hvor han vandt på point efter 6 dramatiske omgange, 12 minutter alt i alt, hvor det endte med, at blodet flød dels fra en flænge inde i øjenkrogen. Det er den, der er i gang med, bliver behandlet her, når han kommer over i ringhjørnet. Og så den store flænge, han fik op i panden, den har ikke voldt ham nogen problemer. 14 dage efter var den helet, og han har ikke kunne mærke noget, heller ikke under sparringen, når han blev ramt i panden. Vi er jo i gang med 4. omgang. Hvis han bliver ved med det tempo, og de træffer, så begynder han snart at nedbryde ham.
er han flittig. Og slår han dog mange slag i en omkring Patrick. Ja, vi får mange fra et bredt repertoire, mange ting fra hele hans register. Og så kunne jeg godt lide hans opførsel lige på gong-gong-slaget, hvor han bliver fanget i infight, og hans modstander prøver at låse ham. Men Patrick med et decideret snavset hoftesving flår ham væk. Det er meget godt. Det er noget, der giver vis respekt. Så der, se de øjne, han sendte ham. Rechts, unten, links, oben hinterher. Ja. Ansonsten wieder so wie jetzt zum Schluss. War perfekt. Wer Umgang schon? Fünfte? Fünfte kommt jetzt. Aha. Nimm einen Schluck. Mach selbst, konditionell. 7 kampe, 7 sejre, 5 af dem på knockout. Okay. For Patrick Nielsen. Og flere har spurgt til hans tatoveringer her senest. Der fik han nogle klassiske japanske og thailandske dæmoner. Det har taget sådan 30-35 timer at få gjort det. Det er japanerne, der mener, at der er ikke noget værre end at være uvenner med en dæmon. Arbejder godt med den højre. Det var lige et element fra wrestling, der kom ind over. Et kolossalt tempo, han har kørt i. Ja, i en kolossalt fysisk form. Det er vidunderligt at se. Han kan tillade sig at slå så mange slag. Han har ikke blevet træt et øjeblik i den her kamp. Han har dog nok holdt pauser. Sidste omgang, de sidste 2 minutter og 120 sekunder, gør vi klar til for Patrick Nielsen næste gang, han skal i ringen af den 2. april ved næste TV2 Fight Night-stævne her i Herning, hvor der igen formentlig vil blive rift om at få et stolsæde. Der er ikke så mange, der bruger det, når Patrick han bokser, for de står faktisk op. Og den skal han komme ud af. Jeg giver ham en håndlås. Ja.
Og nu løfter han tempoet endnu mere. Venter på, at den venstre hånd kan komme ind. Prøv at se den koncentration. Prøv at se, hvor tæt han er. Selvom det kun er 2 minutter per omgang, så har det høje tempo altså mærket dem. Bløder lidt den gang, er det for næsen. Og det er desperat overlevelsesstrategi. Balasimov udfører her. Uden at hjælpe. Uden at det hjælper selvfølgelig. Og et step videre for Patrick Nielsen. Og det er jo vigtigt i sådan en proces, at det er dels de rigtige kampe, han bliver ført frem med, og dels at man trods alt, og det er det, der er kunsten, og det, der er det svære, forholdt, skal vi sige, skruet en lille smule ned for blusset. Han har blot bokset 8 kampe. Anden omgang. Så professionel. Men den der boksering er jo en ung fighters gymnasium, universitet. Det er der i kamp, han lærer væsentlige ting. Han skal møde alle slags. Både de smarte og dem, der er matchboiler, dem, der ødelægger kampen. Ham her, der med en forfærdelig gang rodestangeri prøver at overleve den sidste runde. Han skal møde alle typer. Så intet mere vil overraske ham, når han om et år eller 2 formentlig forhåbentlig står som udfordrer i en titelfight. Trængsel, som vi så det rundt omkring ringen, nede ved det hjørne, hvor Patrick Nielsen holder til. Det er simpelthen hele Adbergslund-klanen, der er trukket derned for at tiljuble deres danske boksehelt. Ladies and gentlemen, in the name of Allah, after 6 rounds of action, we go to the scorecards. We have a unanimous decision, and all of our 3 judges had it 60-54. The winner is Patrick! 8. sejr altså. I nu 8 kampe. Og midtjysk ekstase. Første nederlag til hans modstander. Avlastimov. Og vi kan sige det, som vi siger det hver eneste gang. Det bliver en fornøjelse at følge. Også næste gang, når Patrick bokser. Vi venter lige på at få stillbilderne taget. Og så har vi et interview. Så står vi her med vinderen, Patrick Nielsen. Giv ham lige en hånd. Patrick, tillykke med sejren. Jeg ved, du har forberedt dig rigtig meget til den her kamp, og det kan man jo altid forberede sig i uendelighed. Hvordan var han, da du endelig kom op i ringen? Hvordan var han, du stod overfor?
Jamen, han var hårdere, fordi han gik bare sammenpakket, og så skulle jeg vente på en angreb og prøve at pakke ham ud hele tiden, og så gik han bare fremad, ja. Det var pisse hårdt. Hvad var det værste? Ja, det var bare, han blev ved med at gå fremad. Det var helt klart det hårdeste ved det hele. Og det, man kan sige, det har du jo prøvet før. Det med hovedet, der var det også lidt fremad i sidst. Nu passer du lidt bedre på hovedet. Er det noget, du har lært af Brian, eller hvordan? Hvad? Er det noget, du har lært af Brian Nielsen med at passe på hovedet, eller hvordan? Ja, nej, desværre. Det er noget, jeg har lært af mine trænere, Thorsten Schmidt og Carsten Røver. Vi har fokuseret meget på, at jeg ikke skulle vælte frem med hovedet. Og det virkede. Der er ikke nogen skader i dag. Rudi Markussen, han blev desværre blevet syg og skadet, så han kunne ikke være her til den her kamp. Det vil sige, det er dig, der nærmest bærer hele det her stævne her i aften. Har du tænkt på det? Hvordan har det været? Det er en kæmpe ære at blive hovednavn til sådan et her stævne. Det er fantastisk, så mange mennesker, der møder op, og det er 1000 taknemmelig for. Ja, fordi man har som kunne høre, at hele Albertslund-klanen, de står jo hernede og hæpper på dig. Hvad vil du gerne sige til? Hvad vil du gerne sige til dine Albertslund-drenge og alle dine fans? Jeg vil gerne sige 1000 tak til alle, der mødte op i dag. Det har virkelig været en stor ære at få jeres klapsalver. Det betyder meget for mig. Og lige et sidste spørgsmål. Hvad skal der ske nu, Patrick? Jamen, nu skal jeg ud med drengene og hygge mig. Og det glæder mig lidt til. Jamen, tillykke med sejren, og have en god aften. Og så skal vi op tilbage til Morten. Og heroppe i studiet, der kan vi jo altså glæde os til at se Patrick Nielsen igen. Men der går lidt tid. 2. april, så er han tilbage i Fight Night, Patrick Nielsen. Altså, nu står vi her og hylder ham. Men Brian, jeg synes måske, i forhold til, hvad han har leveret, det var lidt sgu kedeligt. Det var så lidt pænt, det her. Jamen, det er rigtigt, men nu havde de også fokuseret på, at han skulle passe lidt på hans ansigt for det første, og lave lidt mere teknisk boksning, og det synes jeg, det lykkedes ret flot. Det var god teknisk boksning. Men igen, man skal også passe på, at man ikke fjerner vilddyret i Patrick, fordi det er det. Han er en crowd pleaser, han underholder publikum, og der skal ikke være for mange af sådan nogle tekniske kampe, for så mister han sin publikumsjare. Synes du, han var lidt tæmmet i aften, Rudi? Ja, det synes jeg faktisk. Jeg kunne godt tænke mig, at han havde slået den venstre i bund med fuld hammer på, og så fuldt op af en lige højre hånd. Så har han sat ham der på røven. Det er helt sikkert. Du sagde til mig i starten, ham der slår han ud. Jamen, jeg er også sikker på det. Altså, han pakker sig jo. Det er jo altid svært at åbne en op, som pakker sig. Så må man gå og finde det lidt og gå lidt rundt, og så slå kontra, når chancen byder. Han bokser måske lidt for pænt i dag. Jeg er sikker på, hvis han er slået til og kæmpet en lille smule mere, så han stopper ham der. Den periode, han er i nu, hvor han jo får mange inputs, han får meget at vide, han skal lære meget. Kan det ikke også være svært at sortere i, hvordan Søren beholder jeg lige mig selv midt i alle de her mange ting, jeg skal lære? Jo, selvfølgelig, og det kan også godt være, at den sidste kamp sidder i baghovedet på ham. Det ved man jo ikke. Altså, han skal lige derop igen og komme i gang. Og ham der, han kommer fremad med dobbeltparader, så det er jo rigtig svært at lukke sådan en op, ikke? Lad os bare få ham ind. Han står herovre, Patrick Nielsen. Vi skal bare have ham ind. Lad os bare få ham ind i studiet, fordi kom du bare herop. Vi finder et headset til dig, Patrick. Hvis der ligger i hvert fald lidt her, så om ikke andet, så kan du komme herover. Er du træt? Vil du Patrick, sæt det her på, så får vi foldet det lidt ud til dig, sådan, ikke? Så værsgo. Så håber vi, der er noget lyd i. Jo. Så godt at se dig heroppe. Tak. Altså nu ved jeg godt, det er lidt frækt at spørge dig om, men holdt du lidt igen i aften? Synes du var sådan lidt pæn i din boksning i forhold til, hvad vi har set tidligere? Jamen, jeg fokuserede nok meget på, at jeg ikke skulle vælge frem med hovedet. Måske en smule for meget, men det hjalp jo. Jeg fik ikke nogen skader, så det er jeg glad for. men vi vil jo også gerne se den gamle Patrick, der bare knalder dig ud af og så igennem. Han kommer igen næste gang, så har han også hele helt. Hvordan har det været? Fordi du skal jo hele tiden lære, at der er en masse ting. Du har været i en lang træningsforløb. Hvordan har det været op til den her kamp? Jamen, det har været spændende ligesom sidst. Jeg synes hele tiden, der er noget nyt, jeg lærer. Og jeg forbedrer nogle ting, og der er nogle ting, jeg måske skal træne mere på, som jeg måske har glemt lidt. Men alt det, jeg synes, det er gået godt i dag. Nu er der mulighed for at få lidt gode råd fra nogen, der har en masse år på banen. Hvad skal Patrick gøre fremadrettet? Han skal bare blive med at udvikle sig, som han har gjort hidtil. Og som vi snakkede om før, du har bokset meget teknisk boksning i dag, og dejligt, at du passer på dig selv. Men også igen, vi vil også gerne se den aggressive Patrick, der underholder. Ja. Og fordi du kan jo knalde igennem, du har jo forfærdelig punch i begge dine hænder. Tak. Og det må vi så se næste gang. Nu har vi set de offerboks teknisk i hvert fald. Kunne du mærke, der var noget at presse i dag? Altså med, at du var hovednavn og sådan nogle ting der? Det synes jeg, at der var lidt mere... Ja, du er mere træt, end du plejer. Ja, måske lidt. Men jeg synes også, at modstanderen han er blevet meget bedre, end jeg er på de andre. Og han gik bare fremad som en lille kram. Det er svært at åbne sådan en. Præcis. Ja, lige præcis. Og det synes jeg var over i dag. Ja, det var flot kamp. Rudi siger det her med, at han pakker sig. Ja. Hvad tænker du? Hvordan kan du åbne ham?
Jamen, jeg skal holde på noget afstand, og så skal jeg måske vente på, at han kommer til mig. Men altså, det kan man jo ikke gøre alle 6 omgange, så jeg bliver nødt til at gå lidt fremad en gang imellem, og så satse på nogle slag. Du vil gerne have haft, at han måske lurer lidt mere og arbejder lidt mere. Jeg har godt tænkt mig, at du har gået og lurer lidt mere, og så slået venstre og højre knaldhårdt. Bam. Ja. Det er ligesom, du rammer ikke rigtigt med højre hånd, men hvis den var kommet mere lige ind, så tror du har stoppet. Tror du det? men uanset hvad, du vinder, og du får alle dommerstemmerne, og du gør det igen. Og nu står du her, nu har du endnu en sejr på biret. Det er jo det hele handler om i øjeblikket for dig. Ja, jamen altså, jeg er rigtig glad for, at jeg vandt. Det betyder alt for mig at vinde. Ja. Jeg har taget et eksempel med, fordi Brian siger på et tidspunkt, ja, det er teknisk godt det her, men det er også lidt kedeligt. Hvad er det, du mener med det, Brian? Nej, jeg sagde ikke, det var kedeligt. Jeg sagde, at man skal prøve, at man ikke tager vilddyret ud af Patrick, fordi han er den type, der gerne vil fremad. Men dejligt positivt at se, at du også kan bokse teknisk. Jo. Men du må ikke glemme, at du også skal ind og... Ja, selvfølgelig. Og entertaine. Selvfølgelig. Og da vi så kommer ind i 5. omgang, der er en situation, hvor det ser nærmest ud som om, du bliver løftet op på skulderen, eller du bliver sådan hans rygsæk. Ja. Men du når også lige at få afleveret både en før og en efter. Ja. Hvordan oplever du den situation? Jamen, jeg blev lidt irriteret over, at han løftede mig. Det synes jeg var lidt disrespektfuldt. Så det blev jeg nødt til at bytte. Du ser også lidt tirret ud der. Ja, det blev jeg også. Men det ser sådan lidt vildt ud. Det ligner ikke noget, man normalt ser i en boksering. Det ligner noget, man mere ser i det, som han jo også har været i gang kickboxing. Han har jo en baggrund som kickboxer. Ja, der lærer de jo at holde og kaste og alle sådan nogle ting. Og han prøvede da at bruge det, men han var væsentligt mindre i dag, så han skal jo finde på alle mulige narestreger, pakke sig ind og holde og sådan noget, og prøve at gøre kampen svær, og det formåede han meget godt. Og Patrick, der var også lidt blod til sidst. Ja. Ikke noget alvorligt, vel? Det var bare en blodnæs. Hvordan går det med de her ar? Fordi det er jo det, som nogle af jer går og frygter lidt. Det er bare, du ikke får sådan nogle bløde øjenbryn og sådan, så du hurtigt... Jeg husker alle sammen Søren Søndergaard, der jo gik op næsten han blev ramt i ansigtet. Ja. Jamen, jeg synes, det gik utrolig godt i dag. Jeg blev ramt i ansigtet, og der skete ikke noget, så det er jeg glad for. Vi snakker også om, kunne du være, at på sigt, at du kan blive det næste store danske boksenavn, det næste Mikkel Kessler måske. Hvordan har du det med al den snak om Mikkel Kessler og store forventninger til dig? Jamen, det er en ære at blive sammenlignet med Kessler. Det er det virkelig, for han er Danmarks bedste bokser, og igennem tiderne synes jeg, at han har været den bedste. Så det er en kæmpe ære, og jeg er taknemmelig for, at jeg bliver sammenlignet med ham. Men det er også et pres jo, fordi det gør jo også, at der bliver stillet store forventninger. Det er det helt klart, men det gør bare, at jeg vil yde mit bedste hver kamp, og jeg vil vise, at jeg kan blive det. Så det, ja. Og lad os lige prøve at se nogle billeder nu, fordi du ved jo selv, hvad det vil sige det her, når man skal varme op til en kamp. En af dem, der står derude nu, det er Kasso Bruun. Han skal i kamp om lidt. Ja. Der er ikke mange minutter til. Hvordan har man det lige på det tidspunkt, hvor Kasso Bruun er nu? Jamen, jeg tror, at man er en blanding af nervøs, og man er klar. Så der har jeg det i hvert fald selv, at man er lidt smånervøs, men alligevel så går man op, og så vil man give sit bedste. Så det, ja. Ved I hvad, vi har meget mere boksing til jer derude, når vi kommer tilbage. Det bliver altså med Kasso Bruun, der skal jo altså i kamp her mod italieneren Alfredo Di Fetto. Og det bliver lige, når vi er tilbage efter en kort pause. Og husk lige efter ham, så er det altså også med Ahmed Kadur. Vi ses om lidt.